Så for Sørensen da. Nu ser det ud som om, at folk indfinder sig i deres biler igen. Folk bliver gennet ind, og her, han er tilbage. Se, han er tilbage. Han går ind nu. Han bukker sig ned for at se, om alle 4 dæk er der. Det er de. Han tjekker, giver moren passager-tjekken. Sådan der, ja. Fakta. Det der, ikke? De skal være glade for, at der ikke står Netto, fordi så havde jeg nok massakreret den bil. Der kommer Forrest Gump tilbage. Den første og den næste. Hold da kæft. Var det ikke? Jo, det var det. Det var Alexandra. Prins Joachims tidligere hustru. Hendes majestætlige højhed. Fine, forfængelige japanske kineser. Alexandra. Og her kommer der flere folk. Kan du se her, hvordan de kommer? Nej. Er vi så parat, Danny? Parat til at køre? Er alle dyr spændt fast? Er alle mennesker klar? Spænd sikkerhedsbælterne, for nu ruller vi.